I skovens dybe stille ro. Ja, det er ikke bare noget, vi synger. Skoven har en særlig ro. Mærk den. Se, hvad du træder på. Se farverne. Forskerne siger, at hjernen udvikler en blød opmærksomhed, når man er i skoven. Den opmærksomhed kan virke lindrende for mennesker med stress eller udmattelse. Tag med til en skov, hvor forskere gør naturen til terapi.